Det er sådan en blå, der starter med at springe op i tom. Undskyld. Og der kom den røde ud. Den blå hænger stadig fast, så kommer den lyserøde. Op i tom. Jeg kan se, der sker noget nede den anden ende også. Der kom den på lilla, tror jeg. Den grønne og den sorte kommer der. Ja, det er så den sorte og den grønne, der ligger ruder ovenpå. Den røde på nakken er den lilla, og nu den gule vågne. Ah, det gad ikke alligevel. Der er kommet en lille lige hele vejen op over. Der sidder en eller anden derinde. Nå, der er flere derinde. Og så en lille og en rød på vej op ovenpå. Ups, der kom den brune ud og angriber den røde.